videoblog nummer 1. Vi er behind the scenes for vores nyeste film. Der kommer noget af Øje for Øje, en slags trailer, vi skal lave. Det er et skudt-projekt, men den kommer ikke i Reconnected. Ja. Jeg er Josef. Og jeg er... politibetjent. Så ja, vi skal også lige have dækket mig til, fordi det skal være Josef, han ikke lige fremrende rundt i sådan noget tøj her. Eller nø, men jeg har... Ej, jeg kan så virkelig... Hvor mange af jer derude har læst Øje for Øje? I kan lægge en kommentar. Og jeg forventer, at det er en skide dårlig en, fordi den her bog, den er så kedelig. Jeg synes, den er god. Forskellige meninger. Men vi skal til at optage en ny scene, imens Cecilia og Karolina er nede og finde tøj til Birsen. Nej, det var Halen. Rebecca var nemlig Birsen. Okay, og Rebecca, du har ikke det hår på, glæd dig nu ud. Så, thumbs up, hvis I kan lide videoen. Thumbs ned, hvis I er virkelig underlige, men thumbs up lige meget hvad, ikke? Vi gider ikke have sådan nogle thumbs down. Jeg er Josef! Jeg er politimand! Ses! Og jeg striber. Birsen striber. Hej hej.